her er Fabi. Party time. Med Fabi er der altid gang i den. De danser til musik og har deres helt eget sprog. Fabish. Download den gratis Fabi-app for ekstra meget sjov. Og se, hvordan Fabi udvikler sig, når du leger med den. Det er aldrig kedeligt med Fabi i nærheden.